Tandlægestuderende er meget perfektionistiske. Det er og nok også en vigtig egenskab for en tandlæge at være perfektionist. Det kan godt være, at mange af os er perfektionistiske, men man bliver testet i at lære at håndtere, når det ikke altid kan blive perfekt. Tænk dig. Hej. Velkommen til. Tak. Du har tid til et eftersyn? Ja. Ja. Så er det bare plads. Tak skal du have. Jeg lægger stolen ned engang. Ja. Det er ret specielt at have et job, hvor rigtig mange er trætte af at komme ned til dig, og hvor nogen er bange for dig. Men det er også det, der gør det spændende at få den der kontakt til personer, hvor du kommer helt ind. Du kan mærke deres puls stiger, og du skal prøve at få den beroliget og få forklaret og sætte ind i, hvad det egentlig handler om, hvad de har behov for, og hvordan man løser deres problemer. Jamen, på første semester er vi jo på simulationsklinikken. Vi sidder og arbejder med fantomdukker, og det synes jeg er rigtig spændende. Også det der med at få lov til at få lidt gang i kreativiteten og få lov til at mærke lidt, hvordan det er at være tandlæge. For ellers så kan man godt lidt på de første to år mangle lidt af det, man egentlig gerne vil på tandlægestudiet, nemlig at lave tænder. Jeg vil sige, at tandlægestudiet kan være meget stressende. Det er meget i perioder, specielt op til eksamen, fordi at der er så meget stress på, men nu skal man nå at lære det og lære det udenad. Men det kommer nok også an på, hvor god man har været til at tage sig sammen i løbet af året. Jeg vil ikke sige, at der er et decideret karakterræs. Faktisk så går vi lidt efter reglen, at alt over 0-2 er til forældrene på tandlægeskolen. Nok mest for, at vi ikke skal køre hinanden helt ud og blive stresset af det. Men også fordi, at det vigtigste er jo som sagt, at vi har et godt håndlag og kan vores arbejde. Det er ikke som sådan stressende at være studerende, men man bliver testet på rigtig mange punkter. Både det med håndtering af patienter, så skal du have nogle fingre, der er skruet ordentligt på, så du ikke fumler rundt med alt det, du laver. Samtidig så skal du kunne svare på nogle akademiske spørgsmål, når de spørger dig, hvad du bruger og hvorfor du bruger det. Og det man skal være lidt alsidig. Og det er det, der gør det her super spændende.